Ja, goddag. Øhm, ja, velkommen til, ja, mit navn er Hannibal Stensen, og det her det er det mundtlige modul nummer 4 om molekyler og binding. Jamen, jeg vil starte med at tale om de her, eller tale ud fra de her tre eksempler, som der er her på bindinger. Der er, hvad det hedder, ja, altså de grå skyer her, som ligesom viser den elektronfordeling, der er omkring bindingen mellem de to atomer i de tre eksempler her. Der er tre muligheder for, hvad bindingerne kan være. De kan enten være polære, upolære eller ionbindinger. Og hvis vi nu starter med at tage Cl heroppe, der har vi nemlig at gøre med en upolær binding. Ja, og måden man ser det her på, det er ved at se på elektronnegativiteten. Og elektronnegativiteten, det er ligesom det er udtryk for grundstoffernes evne til at tiltrække og fastholde elektroner i de her kemiske bindinger. Og hvis elektronnegativitets, forskellen, den er, imellem 0,0 og 0,2, så er bindingen, så har vi med en svag binding, hvor elektronfordelingen er ujævn. Og den vil være, og det er det, man kalder en upolær binding. Og det er den givetvis, fordi at det er to af de samme, grundstoffer, som ligesom er i den her binding her. Så kan man tage H og Cl. Det skal måske lige forresten siges, at Cl det er klor, som jeg lige har talt om, og hydrogen her. Men ja, H og Cl, der har vi henholdsvis en elektronegativitet på 2,1 og en elektron, altså for hydrogen, og en elektronegativitet for Cl, som ligger på 3,0. Og vi har altså det er så cirka 0,9. Og det vil sige, at, at der er en, elektronnegativitetsforskel på 0,9. Og det betyder, at vi har at gøre med en polær binding. Og det har vi, fordi at polære bindinger ligger imellem 0,3 og 1,4. Til sidst herhen, der har vi Na og Cl. Og det er, som man kan se, ioner, og det er en ionbinding. Og ionbindinger, det kan man ses på. Man kan se, at det er en ionbinding, hvis forskellen er større end 1,5, hvilket man jo kan i det her tilfælde. Na ligger herover på 0,9, imens Cl ligger herover på 3,0. Ja, og nu har jeg så bevæget mig ned til det næste spørgsmål, og det lyder, hvad hedder disse stoffer? Og CO2, det er carbondioxid, mens NH3, det er ammoniak. Hvad for nogle slags bindinger er der imellem de her? Ja, og det skal man jo så finde ud af ved, om, stofferne er, polære eller upolære. Det skal man finde ud af ved at se på elektronnegativiteten igen. Og der må man konstatere, at CO2 har en elektronnegativitetsforskel, altså carbon og oxygen har en forskel på cirka 1. Og det vil sige, at de altså er, at de er polære. Og ved NH3, der har vi en elektronnegativitetsforskel på 0,9, så den er så også polær.